Hvordan synes du status efter program 7 her, at det går for pigerne? Hvordan klarer de sig, sådan ud fra et professionelt synspunkt? Jamen altså, jeg er jo fortsat, og det har jeg jo faktisk været siden, at jeg så casting og dem, vi fik valgt ud. Jeg er jo dybt imponeret. Jeg har sjældent set så meget potentiale samlet et sted. Så jeg synes, de klarer sig rigtig godt, og jeg synes, de klarer udfordringerne rigtig godt, for jeg tror godt, vi kan sige, at de kommer ud for mangt og meget. Ja. Og jeg synes også, de klarer udfordringerne i lejligheden rigtig godt, så jeg må sige, jeg synes, at det er meget, meget høj standard. Men jeg kunne godt tænke mig at vide, fordi det er jo et amerikansk program, som Tyra Banks jo har kommet op med. Ja. Ved I noget om, hvad de siger de over i USA, om de piger, der er med hos os? Altså, har de set noget? Ved vi? Altså, det er jo sådan lidt spændende for os danskere. Ja, det kan jeg godt forstå. Altså, vi ved ikke så meget, men jeg er jo ikke i tvivl om, at der bliver kigget over skuldrene. Selvfølgelig gør der det, fordi at, jeg tror, at vi alle sammen ved, at Tyra Banks er også en type, der ikke bare udvikler et koncept for at udvikle et koncept, men også have hånd i hanke med det, så der bliver kigget over skuldrene. Ja. Vi har lært et nyt udtryk herhjemme i forhold til Caroline Wozniacki som nummer 1 på verdensranglisten. Der er en toer på verdensranglisten for modeller. Hun er dansk, og hun er altså næsten blevet fundet på samme måde som nogle af de piger her, der er med i Danmarks Næste Topmodel. Ja. Det er Freja. Det er Freja Beha, ja. Hvordan går det med hende? Jamen, Freja er jo en pige, vi alle sammen i landet her skal være stolte af, fordi Freja er jo nummer 2 på det, der hedder Models.com. Som faktisk er en rangliste bygget op på samme måde som tennisranglisten, nemlig hvor mange kampagner har du lavet, hvilke kampagner har du lavet. Og der taler vi altså Chanel, vi taler Gucci, vi taler de mega store kampagner, som I ser i blandt andet amerikansk og italiensk Vogue. Og hun har skudt med de bedste fotografer, Steven Meisel blandt andet. Og Freja blev fundet af Jeppe Mytskov, som er i vores pigeafdeling på vej til et bankmøde. Så jeg er jo glad for hans bank, må jeg sige, at han gik midt i arbejdstiden. Det må han så fremover godt. Og fik kreeret en karriere, ja, lige præcis. Men det er jo ikke sådan, at man siger Freja Bea, nå. Altså. Nej, det gør man ikke. Og det er jo, hun er måske, vil jeg sige, den bedst velbevandrede hemmelighed på den danske modescene. Selvfølgelig ikke af fashionister, af folk inden for branchen, alle ved, hvem Freja er. Mm. Men for den almindelige dansker er hun ikke blevet et household-navn endnu. Og det ved jeg heller ikke, om hun bliver, fordi Freja har så valgt en anden måde at køre sin karriere på, som bestemt ikke er dårlig rent faglig, men som gør, at hun beskytter sit privatliv, og det respekterer jeg jo som agent.